datavenner. Ja, der kommer en vlog i dag. Det er længe siden, jeg har filmet en vlog. Men jeg har endelig påskeferie. Jeg har endelig påskeferie, og jeg kan endelig få skuldrene ned. Jeg har været så stresset med alt det. Jeg har været på udlån, og jeg har haft overarbejde. Der var en uge, hvor jeg arbejdede 50 timer rundt, sådan rundt regnet. Det var stressende. Og jeg kan bare mærke, at det her med at arbejde i Netto, jeg er begyndt at kigge lidt andre veje. Det er ved at blive lidt for hårdt for mig. Jeg har noget i baghånden, sådan jeg har min lillebror. I ved jo, jeg har både storebror og lillebror. Min lillebror arbejder inde hos DHL, og han kan muligvis få mig et job derinde. Så det bliver sådan mere kontorarbejde. Og efter næsten arbejdet 2 år i Netto, så vil et kontorarbejde, hvor man sidder lidt mere ned, det er faktisk en lidt kærkommen ting. Sådan, jeg har så ondt over det hele. Sådan alt det der med, at jeg slæber rundt på, sådan hvor vi har med vores palleløfter, og så vi har paller, hvor tingene, sådan, hvor alt varerne er på, sådan, okay, nogen vejer måske omkring 200 kilo, ikke? Det er lige lovligt meget. Det er lige lovligt meget for min lille krop. Altså, jeg bliver jo ikke yngre, vel? Sådan, hallo, jeg bliver de der niveau 3,6 her til oktober, så... Ja, men hvad er klokken? Den er lige lidt over 12, kan jeg se. Ja, et minut over. Det er påske, det er lønningsdag. Jeg skal ud og handle, og der er sikkert proppet inde i Bilka, for det der, vi skal ind til Waves. Fordi jeg har noget af en indkøbsseddel. Der skal igennem. Så jeg kan klare mig her i de her dage, hvor butikkerne jo er lukket. Og så her i overmorgen, det bliver langfredag, der skal jeg hjem til mine forældre. Vi skal have påskefrokost. Og det hele sådan. Min lillebror kommer så ikke, fordi han har pludselig andre planer. Altså, jeg har så en lille forhåbning om, at han har fået sig en kæreste. Jeg håber bare... Jeg håber, det er sådan, at derfor, men hvis det ikke er sådan, skal han nok være sammen med nogle af hans kammerater, og det er jo også fint. Men det bliver så kun mine forældre og min storebror og jeg selv. Så vi får påskefrokost, og så får vi en god middag, sådan en god omgang. Hvad hedder det? Lammekølle, eller hvad min mor hun nu laver. Altså, hun sagde i hvert fald, altså mine forældre var her lige søndags, at vi skulle have noget med lam, og så laver hun bare noget kylling til sig selv, for hun er ikke stiv med lam. Forståeligt nok, fordi det lam, vi har fået en del gange, det har været sådan rigtig senet lammekød, og det er ikke det, man skal have. Man skal have kød fra får, lam, hvor det er opdraget til, at det er spiselam. Det er spisefår, det er spiseligt kød, det er ikke sådan noget senet, kedeligt noget, så er det bare, man bare sådan kan sidde og det bare sidder i tænderne. Nej, det skal være spiseligt, ikke senet. Altid gå efter det, hvor der står sådan, spise lam. Ligesom vi går efter, ligesom med oksekød og svinekød. Alt det er jo lavet til, at det kan spises. Men senet får lam, det er simpelthen ulam. Det er simpelthen de får, der er opdraget til, at de får klippet deres ulag, og så bliver det til garn og whatnot. Nej, vi skal rigtig spise lam. Det der er opdrettet til. Ja, men jeg har spist morgenmad, jeg har fået min makeup på, jeg har brugt min Reckless Romance palette, den er bare lækker. Jeg har brugt den højskyld, der hedder Girlfriendies, hvis jeg kan huske det, at med, da jeg lavede mit førsteårsindtryk for et par på søndag i siden, der blev jeg fanget lidt af Girlfriend. Det er sådan en lys, ikke? Man har stadig den der rosa, lidt lilla undertone, den kan jeg godt lide. Og så bare pinch på læberne. Så ja, jeg må hellere få sko på. Og det bliver ikke mine støvler, fordi jeg er træt af at gå i støvler. Og mine fødder er heller ikke glad for dem mere. Nu har jeg gået lidt for meget rundt hjem, så det bliver bare flade sko. Og så skal jeg bare lige have styr på finanserne. For hvis der er råd til, så skal jeg lige have et par sneakers. Og jeg ved med Deichmann, de har sådan noget med 20% rabat i øjeblikket på mange af deres sko. Så lad os komme ud og handle sko på, og så er det allerførst, at vi gør benzin på vognen. Hun trænger til det derude.
Ja, så blev jeg færdig med at være i Waves. Hold da helt op der. Altså, det blev ikke så dyrt, som jeg faktisk troede, for der var faktisk mange ting, jeg gik efter på min liste, som var på tilbud. Så det er jo et godt ting, en god ting. Og så havde jeg lavet sådan en liste, der hedder måske indkøb sådan sko og leggings, og jeg måtte altså bare, okay, jeg må have et par nye sko, for nu vi går ind i, at det er, nu er foråret, og så de sorte stofsko, jeg går rundt i, det bliver måske lidt for dumt. Og nu fandt jeg, så fandt jeg nogle sko, som ja, 249 inde i Deichmann. Sådan var. Og der, jeg prøvede jo selvfølgelig at gå rundt, og den sådan virkelig, hvad hedder, omfavnede hælen på en god måde. Så jo, det bliver nogle gode sko at gå rundt i her med forår og sommer. Yes, så den bliver også klar. Og så har jeg, så købte jeg selvfølgelig en Starbucks. En lille chai tea latte, sådan min sædvanlige. Hvad er det klokken egentlig? Næsten 3:30. Så har jeg også været herinde i, ja, næsten fire timer. Men der var sådan, okay, jeg tog mig min små indkøb først, så spiste jeg frokost, så ind og købe ind i Bilka, og det tog sin tid, fordi man går jo rundt, og det er Bilka stort. Og så bare lige ud med det her, og pakke det rundt i bagagerummet, og så lige ind igen, og så fandt jeg skoene. Og nu skal vi hjem af, og der var nogle ting, jeg ikke kunne få, for det var der ikke. Så når jeg ser frem, så behøver jeg ikke at købe dem før i næste uge. Og det kan godt lide, når man lige ser frem. Behøver jeg dem nu? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Så det kan vente til tirsdag. Så super. Lad os køre hjem. Så kom vi hjem. Jeg har fået slæbt alt den, jeg... Den allerførste pose, jeg tog, det var faktisk den, hvor jeg havde sådan fryse varer og sådan pålægger det ind med det samme. Og så fik vi også lige taget det resten ind. Det er den tunge afdeling. Og så er den lidt mindre tunge afdeling herhen i køkkenet. Og ja, jeg sagde jo, at jeg ville vise de sko, jeg har købt. Så det er bare sådan, hvad kan man sige, det er Deichmanns egen mærke, Graceland. Så bum bum. Bum. Sådan nogen her. Så har de en detalje, hvor var det, jeg fandt det her. Sådan det lige her, der er sådan lidt glitter. Sådan en meget lille detalje, som man ikke lige vil mærke til, men de er super lækre. Så de skal gås til. Det bliver sådan hen over de næste par dage. Men nu har jeg i hvert fald Snickers. Det var lidt højt på listen, at jeg skulle have det. Altså, trods for, at det var et måske indkøb, så måtte jeg altså have nye sko. Og de var faktisk, altså 250 kroner, det kan man lige overleve. Yes. Så skal jeg bare være hjemme, og så før 4. Ej, jeg kunne godt mærke på motorvejen der, ja, når den her var 3:30. Jeg begyndte at komme lidt læst på. Så. Ja, det er fordelen med, at jeg kom på bord sådan, ja, cirka 20 minutter. 3 væk. 20 minutter væk fra Huawei, så holder den så varm. Og den er ekstra varm, og det hjælper altså lidt på charmen. Den brygger bedre, og så får den en bedre smag. Så hvis I kan komme til, hvis I også er sådan med ligesom mig, chai tea latte, eller bare ting generelt, bare sådan, I kan altid spørge, I kan altid sige til baristaen, sådan, jeg vil gerne have den ekstra varm, det er gratis. Eller hvis de spørger, vil du, er det okay, den er ekstra varm, så kan I altid sige ja, fordi det er et godt lille fif. Nå, jeg skal have pakket alt det her ud. Jeg kommer til at tage sin tid, men sådan er det. Jeg var lidt bange for, at jeg ikke havde noget til aftensmad med det, men det har jeg faktisk, har jeg lige fundet ud af. Bare sådan lige, hvad havde jeg egentlig i fryseren? Nå jo, jeg har det her gyroskød, sådan grisekød, sådan græsk inspireret jo. Så kan jeg lave en gyrosalat. Oh ja. Og i morgen, der er aftensmaden faktisk helt gennemtænkt. For I ved, det I kender mig. I kender mig efter alle de år. At jeg om fredagen normalt spiser fisk. Men det er jo så, det kan jeg jo så ikke, fordi jeg er hjemme hos mine forældre og spiser påskefrokost og påskemiddag. Så okay, så spiser jeg da bare fisk i morgen. Så er den der ud af verden, og jeg har mad til på lørdag. Og jeg har også noget restemad, og jeg har faktisk også noget hakket gris i fryseren. Så jeg kunne lave noget krebinetværk, eller karbonader, eller jeg kunne lave frikadeller. Så jeg har faktisk, Jeg har mad i huset. Det er sådan,
Den kommer lige. Oh, det skal jeg lige fortælle. Da jeg bestilte frokost der på Café Eisberg, min tilrækkelige café, så jeg fik min drikkelse, der sagde ekspeditrisen, tjeneren, hun synes godt om min hårfarve. Okay, tak. Altså, min egen hårfarve kommer jo pænt ud nu, som I nok kan se. Og der kommer mange nye hår. Sådan lidt ender jeg har op. Jeg har oppet min hårplejerutine, det har jeg nok ikke fortalt. Det er noget tid siden, der købte jeg en reparerende hårmaske, for mit hår er pænt beskadiget efter alt det hårfarve. Og den brugte jeg her i starten af måneden. Og hold fast, mand, den hjalp. Mit hår er blevet så blød. Er blevet meget blødere yder, og det her. Det er bare, det er skønt. Jeg skal kun bruge den en gang om måneden. Så jeg skal bruge den her, ja, nu skal vi se, næste uge eller næste uge. Ja, nu skal vi se, fordi næste uge, kommer min menstruation lige forbi. Yay! Så det bliver nok ugen efter, så får den lige en omgang til. Så det er jo godt. Og så har jeg også købt en af de her, sådan, I ved, de der sådan, nærmest sådan massage ting. Jeg kan lige vise dig. Vi hopper lige ud på badeværelset. Lad os lige hoppe ud på badeværelset, så kan vi bedre se, hvad det er for en. Vi skal lige have lyset på. Der. Bum bum. Det er sådan en her. Det er sådan en. Den købte jeg i normal. Og den er altså virkelig lækker at bruge. Sådan den får alt det her sådan restprodukt ud af håret. Og hvad det nu skulle være. Og massere hovedbunden, som er så vigtigt. Fordi nogle gange der er ens fingre, de kan godt blive lidt... de kan godt blive lidt fladtrådte. Altså godt nok. Ja, min mor er frisør, så hun har jo lært mig... Alle de her med tips og alt sådan noget. Der var nogle gange er det meget rart at have sådan der hjælpende hånd, og den er så også god. Sådan, jeg kan bare mærke, okay, her har vi lidt for meget opbygget produkt, fordi det klør i hovedbunden. Så kommer den her på, så kommer det hele af. Den er virkelig god. Jeg bruger den faktisk ved hver vask, og det hjælper også på ny... Sådan det hjælper også lidt på ny hårvækst og det hele. Det stimulerer. Det var det ord, vi ledte efter. Nå. De bliver bare... De pakker ikke sig selv ud og sætter sig selv på plads. Gid det bare sådan. Nej. Det må jeg hellere gøre nu. Der er gået noget tid. Jeg har bare siddet og slappet af, og jeg har mine nye sko på, bare for at mine fødder lige kan vende mig til dem. Mine fødder kan vende sig til dem, hedder det. Så jeg går lidt rundt hjemme, så jeg tager dem også på i morgen, så det handler jo sådan lige om, når man har nye sko på, så skal jeg lige gås til. Nu sidder jeg bare og slapper af ind til, at jeg skal lave aftensmad faktisk. Alt er pakket væk. Jeg har lige nogle bonger, der skal sorteres, så jeg passer lidt på finanserne i øjeblikket. Jeg troede, jeg ville få det mere i løn faktisk, efter alt det, jeg har arbejdet. Det har jeg så ikke fået. Det er som om, der er sket en fejl i regnskabet, tænker jeg lidt. Men jeg skal bare have færdig min lillebror, spørger til alt det der. Fordi jeg kunne godt bruge et andet job. Jeg er så træt i kroppen. Så det er helt rart bare for det der, at få skuldrene ned efter alt det arbejde. Så, men sådan er det. Men det var lidt frækt af min chef. Han inddragede 3 af mine fridage til arbejdsdag. Man må blive tosset, da jeg opdagede det. Selv på sådan, der var den uge, hvor jeg arbejdede der rundt regnede 50 timer, ikke? Jeg havde egentlig fri om søndagen, og så inddragede han den søndag til arbejde. Arbejdsdag for mig. Yay! Og den dag arbejdede jeg over med en time og et kvarter. Det var virkelig hyggeligt. Så jeg er træt af alt det overarbejde, for at være helt ærlig. Så træt af. Men jeg har jo så set frem på min vagtplan, som han har lavet. Jeg har ikke så mange timer nu. Det er bare sådan. Nå ja. Og der er lige sådan, jeg kan se på med en uge, der har jeg 3 fridage, men det er jo nok være de fridage, som han skylder mig. og så er jeg fri weekenden op til, så det er lige 5 dages fri. Det kan jeg godt lige overleve. Men alligevel, det kommer til at knibe på et konto. Jeg trænger til et eller andet arbejde, der ligesom gemmer de penge, jeg skal tjene egentlig. Men der er gerne foran at høre på, hvad lillebror siger jo. Jeg sidder lige i en solstrål, kan jeg mærke. Ja, nu er det bare lige afslapningstid. Bare ren afslapning indtil aftensmad. Så ja. Jeg hopper lige ind på YouTube, ser nogle videoer. Måske høre nogle ordentligt også. Så, ja.
Det er bare det, jeg gør nu. Ja, så er det det med aftensmåltid, og det kommer til at se sådan her ud. Boink. Ligesom når jeg bare laver en kebabsalat, det er det bare sådan gyrosalat. Smager også lige så godt. Og så havde jeg en lille cider i mit køleskab, så hvorfor ikke? Det er min første ferie i dag, så hvorfor ikke sådan celebratory drink? Så, ja. Yeah. Men det blev jo sådan, hvad jeg sådan kan regne ud, når bare en kort blog. Det gør heller ikke noget. I nyder dem alligevel, ligesom jeg nyder at redigere dem, og faktisk også se tilbage. Sådan. Det er jo lidt som en videodagbog, ikke? Altså, det sådan en blog, det er jo forkortet for videolog. Da. Ja. Yeah. Og jeg har stadig mine nye sko på, det er jeg ved at vende mig til, men det, jeg kan godt mærke, at nu skal de tage af. De skal tage af, men de er meget komfortable. De er meget komfortable her på. Heldigvis for det. Ja, jeg tror bare, jeg vil stoppe vloggen for i dag, og nyde resten af min første påskeferie i dag. Åh, mand, jeg kan mærke, at mine skuldre begynder at komme ned, fordi jeg har været helt heroppe. Så jeg vil nyde de her, altså jeg vil nyde resten af min ferie så meget. Jeg vil nyde den så meget. Og så selvfølgelig også, hvis I også abonnerer på min audio-kanal, min historiefortælling-kanal, jamen så kan I også se frem til, at der kommer lidt audios der, fordi jeg skriver på nogle manuskripter og det hele. Jeg har færdiggjort det, jeg skal så færdiggjort den næste her til påskesøndag, fordi det er påsketema. Yes, nu skal jeg bare nyde resten af min aften. Så vi ses i min næste video, så ha' det godt så længe. God påske.